Så tænder vi igen. Så skal vi lige fange her. Der var lige en, der lavede en flot runde, men nu kommer Sara, så er det også. 0 fra til 35. Det er til Marlene Løbelevsen, der tegner på gang. Og så Sara Cecilie og der er på banen. Ja, sko og hvid. Jeg kan ikke få noget at tage det i. Der er ikke nogen optøj her sammen. Jeg ryster lidt, men jeg fryser også. Yes, så er vi i gang. Så kører vi. Så hun så. Det var også det, Sars var mest nervøs for. Godt. Sådan, de sætter. De sidder fast. For helvede, så. Vi håber, du er okay, Sara. Den fik sprunget. Jeg tror, den fik sprunget sidste øjeblik. Et fjollet spring. Helt pyt. Vi stopper her.